Tak, Soso. Tak til Bente, hvor jeg var indlagt på Hvidovre Hospital, fordi du var så omsorgsfuld og tog dig så meget af os, der lå inde på stuen. Jeg vil rigtig gerne sige tak, Soso, til de tre skønne sosuer, der var med til at hjælpe min morfar godt herfra. Det var fantastisk at se, hvilken livsglæde de havde, og hvilken sådan afslappethed de havde omkring, at han skulle til at dø. Og det er bare virkelig det er noget, jeg mindes med glæde, når jeg tænker på det. Tak skal I have. Alle i sosuer. Alle kulører, alle afstamninger, med alle accenter, som har hjulpet mig med at blive rask, når jeg har været indlagt. Tak, Soso, for al den omsorg, som giver fred hver eneste dag. Og tak, fordi I møder mig med smil altid.